lidt af Bangsvej og måske endda Polen. Jo, det kommer vidt omkring. Niklas Mourinho i stolen laver både tik og tak, men Sepp en lur på bænken tager. Hvis lortet brænder på, er Håke Håland altid klar. Tange, Nyman og Katibi forbøde for at skide under træningen. Harskov, Hein og måske Kimø siger ses vi på den glade til. Team building for Louis Snus. Når vi rykker os til din ud, for kuppen kan I stoppe, hvis vi vil vinde det hele. Og samtidig os have det max med et boost. Tur som juhus. Tab har sonderet terrænet. Det eneste kub vi manglede var højere løn og så lidt flere af de trofaste fans på lægten, der ser på midt i sprinten. Stadigvæk formår at posere. Shaq er pludselig blevet daddy, daddy. Og mangler kun at fri lidt ligesom Steffi. KB7 er her som chili. Men mig og spade bajer, de har is i. Vi er skuld. Fuck min lykken. Når vi rykker op, siger vi For KB kan ikke stoppes. Vi vil vinde det hele. Og samtidig også have det max med et boost. Tur som juice. 7-7 baby. 7-7 baby. KB7 baby, 7-7 baby, KB7 baby, 7-7 baby, KB7 baby, 7-7 baby. Vi tager moves, når vi rykker op, ser vi For KB kan ikke stoppes, vi vil vinde det hele. Og samtidig os have det max med et boost. Super som juice, lykke rus. Når vi rykker op, siger vi For KB kan ikke stoppes, vi vil vinde det hele. Og samtidig også have det max med lidt boost. Tur som juice.